I dag er det onsdag den 17. i 5. Og jeg har lige taget noget træningstøj på, fordi at jeg skal op og have, eller op og træne udendørs håndbold med vi bliver fire damer, eller så det samme med herreholdet. Så ja, men jeg vil egentlig lave sådan lidt en vlog. Det er lang tid siden, og der har været en del. Der er sket mange ting. Men jeg tænkte i hvert fald, at jeg vil lave en lille vlog om, hvad jeg skal lave her til aften. Det er jo helligdag i morgen. Så i morgen, der skal jeg lave en masse praktisk. Og nu kan jeg lige vise jer, hvorfor. Det her, det er simpelthen... Hallo? Det er simpelthen huset lige pt. Lejligheden lige pt. Det ruder og helvedes til. Det her, det er lige fra mig og Lasses aftensmad. Men ja, der er en masse ting, tasker og en masse pap, der skal ned i en papcontainer. Der er vasketøj. Det der snakker vi ikke om. Jeg har sat en vaskeovn, der er i gang nu, som jeg kan hænge op, når jeg kommer tilbage. Soveværelset sejler fuldstændig. Og ja, alt sejler, som I kan se. Pap, alt muligt. Alle mulige ting. Køkkenet flyder. Kontoret er begyndt at rode igen. Så ja, alt det skal jeg altså have ordnet her i løbet af de næste par dage. Nogle af tingene tager jeg her til aften, fordi min mor og morfar kommer i morgen formiddag kl. 10 og skal hjælpe med at måle op til gardiner og finde ud af, hvad for nogle gardiner jeg skal have. Så der vil jeg godt lige have, at der er sådan okay ordentligt. Og så når de er kørt hjem, så har jeg egentlig tænkt mig at gøre hovedet ren. Lasse skal til træning i morgen formiddag kl. 10, så han kommer nok først hjem senere. Og ja, til jer der ikke ved det, så har jeg en kæreste, der hedder Lasse. Men ja, jeg er tilbage med vloggen. Og i forhold til sådan Rema-rolls og sådan noget, så gå ind og tjek min TikTok, fordi det er faktisk der, hvor jeg poster dem, fordi det går sådan lidt hurtigere, end jeg skal finde kameraet frem. Men ja, nu skal jeg have pakket de sidste ting, og så skal jeg faktisk til afsted, for jeg skal også lige ned med noget skrald inden. Så ja. Men jeg vlogger i aften og i morgen. Og jeg tænker også, at jeg vlogger i weekenden, hvis der er noget spændende at lave. Det er der næsten altid, tænker jeg. Men ja, rodet lejlighed og nu er afsted til fodbold. Håndbold. Håndbold. Det er jo godt vejr, som I kan se, solen skinner, og jeg har også solbrillerne oppe i panden. Men fordi jeg ikke cykler, det er fordi, at jeg simpelthen nyder min nye bil. Jeg har købt en ny bil, venner. Så det er altså farvel til lille bitte Sally, den lille røde. Jeg har købt en Skoda Karoq. Jeg bor jo sammen med Lasse, og vi betaler halv-halv. Så det har selvfølgelig gjort, at der har været meget mere luft i min økonomi. Og det har simpelthen gjort, at det har været en mulighed for mig at kunne have den her udgift om måneden. Så det valgte jeg at gøre. Jeg har haft Sally i 4 år, og til dem, der ikke ved det, jeg havde en rød Peugeot 107, som jeg købte, da jeg var 18. Og jeg døbte hende Sally. Men ja, jeg har haft Sally, siden jeg var 18, så jeg har haft hende i 4 år, og jeg har kørt 20.000 km i hende. Og hun har gjort det rigtig, rigtig godt. Men hun er også ved at være træt nu. Hun har gjort sin pligt for mig. Og jeg kører bare langt. Jeg har en masse venner i København, som jeg jo selvfølgelig gerne vil se. Lasses familie bor også et godt stykke væk, sådan uden for Vordingborg, så det er nogle lidt længere ture. Og ja, Lasse og mig kan bare godt lide at tage på ture, så sådan, der bliver kørt nogle kilometer. Min rigtig gode veninde Tabitha er lige flyttet til Køge, og det er jo så også hende, der laver min negle. Så jeg er i hvert fald oppe hos hende mindst en gang om måneden for at få lavet negle, og så udover, hvis jeg så skal se hende, bare for hyggens skyld. Nu skal jeg lige holde øje med tiden. Og så har jeg jo selvfølgelig Sille, der bor i København. Jeg har Camille, der bor i København. Jeg har alle mine gamle efterskolevenner, der bor i København. Jeg har Gunilla, der bor i Præstø. Ja. Så alle bor ligesom langt væk. Og så er det bare federe at køre langt i en bil med lidt mere komfort. Jeg har altså købt en ny bil, og det er altså den, jeg sidder i nu. Og jeg tænker, at jeg skal have mig et eller andet form for stativ. Lige nu står jeg på en lille bitte træfod, og det er derfor, jeg ikke kører, mens jeg snakker, fordi den her vil vælte. Men jeg mener, jeg har sådan en anordning op i min lejlighed, sådan en, jeg kan sætte på ruden med sådan en sugekop, og så kan jeg sætte kameraet på. Jeg er ikke helt sikker. Men ja, nu har jeg snakket for længe, og jeg er faktisk ved at komme for sent. Nu kører jeg op til håndbold,
Og så catcher vi lige op bagefter. Jeg tænker ikke, at jeg filmer dig oppe, fordi det er sådan lidt grænseoverskridende. Vil folk være med? Vil folk ikke være med? Alle sådan ting. Også fordi gutterne er der. Det er sådan lidt, jeg ved, at pigerne vil altid altså sådan, er med på den, ikke? Men måske ikke. Ej, linsen er da totalt beskidt, hva'? Ej, det hjælper lidt på det. Det skulle jeg have gjort noget før. Nå, men i hvert fald, det er min nye bil. Jeg har ikke fundet et navn til den endnu. Der har ikke lige været noget, hvor jeg har tænkt, det er det, den skal hedde. Men jeg føler, det er en dreng. Altså sådan, det er en lidt mere robust bil, det her. Hvor Sally, hun var lille og fin. Det var nok for nu. Jeg skal afsted. Vi ses om lidt. Nå, vi er blevet færdige med håndboldtræning og sad lige og hyggede sådan lidt deroppe. Men jeg er mega træt. Og jeg kom i tanke om, at jeg skal nå i Netto og købe skraldeposer, fordi jeg gik ned med den sidste nu her. Og klokken den er 21:30. Det var lortekoldt. Vi spillede i sand, og det var rigtig rigtig hårdt. Og jeg brækkede om på min fod, så det var mega fedt. Men altså, ja, sådan det. Men ja, nu skal jeg ned og købe skraldeposer. Mega spændende. Nu er klokken 20 minutter over 10, og jeg gider ikke mere nu. Jeg har... Det kan jeg lige vise. For det første, så har jeg lige ryddet op herover i sofaområdet og lige stillet puderne pænt. Så har jeg altså hængt to maskiner tøj op. Virkelig rart. Pappet, det bliver morgen formiddag. Så er der noget tøj her, der bare lige skal folde sammen. Står lige engang nachos fra tidligere. Sådan er det. Men ellers så har jeg ryddet spisebordet. Har ryddet køkkenet. Sådan relativt. Har ordnet kogepladen. Har lige sat den her blød, for der var lige noget bagepapir, der var brændt fast. Og ellers har bare lige taget overfladen. Og lige nogle ting her, der bare skal ned i containerne. Jeg har fyldt opvaskeren, jeg har ikke tændt den, fordi den larmer en del, når den kører. Og det tænker jeg er lidt ubehøvligt. Så har jeg lige fjernet nogle ting, der stod herover. Og ja, altså bare lige samlet tingene lidt. Og så har jeg gjort klar til en vask, som jeg sætter over i morgen tidlig. Jeg har ikke ordnet noget på bad eller på soveværelset. Så det var altså alt her for i aften. Og så skal jeg egentlig bare i bad, tror jeg, og ligge og slappe af. Lasse er stadigvæk nede i klubben. De ser vist noget kamp efter deres egen kamp. Så ja, nu er det egentlig bare afslapning for resten. Og så mødes med Mamma Muffe i morgen kl. 10. Så ja. Jeg vil bare sige godnat, og så ses vi i morgen. Nu er klokken 8 minutter i 10, og jeg fik lige sådan støvsuget lidt, lige tørt lidt af, og lige sådan bare lige ryddet lidt op og sat en kogevask over. Så ja, nu venter jeg egentlig bare på, at min muffe kommer. Lad os lige stå afsted til træning. Og ja, så skal jeg blive færdig med min to-do-liste for weekenden, selvom jeg også skal på arbejde i morgen, men ja. Så nu vil jeg lige sådan få ryddet det sidste ind, til Mamma Muffe kommer. Og så kommer den nok her om 5 minutters tid, tror jeg. Så ja. Nu er håret og øjnene ikke lige sådan det fineste lige nu. Men klokken den er 1, og min mor og morfar var her et par timer. Og vi fik målt op til gardiner og fandt ud af, hvad det ville løbe op i pris og sådan noget. Og hvordan min morfar ligesom skulle montere dem og ja, alle de her ting. Så jeg er altså i gang, som I kan høre herinde, med at vaske endnu en kogevask, og den anden er i tørretumbleren. Og tøjet fra i går står selvfølgelig stadigvæk til tørre. Og jeg fik ligesom ordnet jo alt undtagen pappet, så det skal jeg bare have med ned i bilen senere, så jeg kan køre på genbrugen i morgen. Men nu vil jeg altså, jeg har lige spist frokost, og så vil jeg lige, hvad hedder det? Se noget serie. I dag er det fredag morgen, og jeg har altså ikke fri i dag. Hold da. Jeg har min morgenmad to go. Den ser lidt klam ud. Det er en smoothie med jordbær, blåbær og spinat, lidt vand, lidt proteinpulver og lidt sødmiddel.
sammen. Rigtig god. Men ja, nu skal jeg egentlig bare på arbejde. Dog går jeg 1:30 i dag, så det er kun fra 8 til 1:30, så det er fint nok. Men så har jeg lige, man kan ikke se det, men her om bagved har jeg en pose med tøj, som jeg skal sætte af på Røde Kors efter arbejde, og bagagerummet er fyldt med pap, som skal af på låsen. Men ja, nu vil jeg egentlig bare køre på arbejde. Klokken 6:15, og min kusine Amanda kommer og henter mig dem lidt. Jeg skal nemlig indløse min fødselsdagsgave i dag, som er, at vi skal ud og spise. Jeg ved faktisk ikke, hvor vi skal hen, så jeg ved bare, om hun kommer og henter mig her om lidt, og jeg tænkte, jeg vil vise, hvad jeg har taget på. Det er ret varmt udenfor, så jeg har altså valgt at gå med bare ben og en lille bitte hæl. Ikke noget vildt og voldsomt, fordi det kan jeg ikke gå i sådan hele aften. Og egentlig bare en helt sort basic kjole. Og min taske. Og ja, som sagt ved jeg ikke, hvor vi skal hen, men jeg spurgte hende sådan, er der dresscode? Og hun var sådan, at hvis jeg havde lyst, så kunne vi gøre det sådan lidt fint. Og så måske vi skal noget bagefter. Det er lidt uvist. Men ja. Så har jeg taget lidt smykker på, og sådan lidt, jeg har taget makeup på, som jeg ikke plejer. Så ja, hun kommer og henter mig lige om et øjeblik, og så skal vi bare ud og hygge. Og ja, bare tilbringe hele aftenen sammen. Nu er klokken lidt over 10, og vi var op og spise på tap og vin. Og jeg kan lige sætte et billede ind her af det, vi fik. Det var mega lækkert. Smagte virkelig, virkelig godt. Og så tog vi lige hjem hver for sig for lige at skifte tøj, fordi vi tænkte, vi ville tage på Old her i Vordingborg, men ikke i det der fancy tøj, vi havde på. Men ja, så Amanda, hun er på vej herned nu fra hendes lejlighed, og så skal vi egentlig bare sidde og hygge resten af aftenen. Og det kan være, at vi mødes med Lasse og hans venner på et tidspunkt. Nå, i dag er det mandag, og jeg fik overhovedet ikke filmet med i løbet af weekenden. Men lørdag, der nåede jeg lige hurtigt at filme et klip af, at jeg var ude og se Lasse spille fodbold. Og så kørte jeg ham ned i klubben, fordi han så skulle se førsteholdsspillet, og så tog jeg hjem. Og så planlede jeg stafetforløbet sammen med mor og far, altså i forbindelse med Carsten Jensen-meter. Og så spiste jeg egentlig bare noget mad, og ja, så lidt serie og gik i seng. Og så kom Lasse hjem i løbet af natten. Og søndag, der stod vi op ret sent, sådan kl. 10 eller sådan noget. Og så tog vi til Næstved og spiste sushi til frokost. Og så fik Lasse det lidt dårligt, så da vi kom hjem, så vi en film. Og så lå vi egentlig bare resten af tiden. Det var sådan meget slap af søndag. Og ja, så kan jeg faktisk... Jo, jeg var ude at løbe søndag. Og det var jeg faktisk også lørdag. Så det var meget dejligt. Men i dag, altså mandag, så har jeg været på skole oppe i Næstved. Og så har jeg været til hudlæge, fordi at folk, der kender mig, ved, at jeg altid har døjet med lidt eksem og lidt tør hud. Men her på det sidste har det virkelig, virkelig, virkelig været slemt. Og det har været så slemt, at jeg har kradset rigtig meget hul på min ene arm. Så ja, og jeg synes ikke, det lignede den eksem, jeg plejede at have. Så nu har jeg været til hudlæge og har fået recept på en anden form for creme, som jeg skal prøve her op til min operation. Og så skal jeg da op igen om en måned, og han skal kigge på mig igen. Så ja. Og den her hudlæge var i Valby, og så skrev jeg sammen med Sille, fordi hun bor sådan 25 minutter væk derfra. Så ja, her kørte jeg hjem til hende, og så sad vi faktisk bare ude på græsset og fik noget saftevand, og bare sad og snakkede i et par timer. Det var mega hyggeligt.
Og så kørte jeg hjem igen ved en, hvad har den hedder, 5:30, tror jeg. Og så landede jeg ude på min, hvad hedder det, ude på arbejde, ude i butikken. Fordi jeg har fået solgt det røde lyn, Sally. Hun er sgu blevet solgt. Ja, så jeg har haft hende i 4 år, og nu er hun altså videre til en ny ejer. Så jeg skulle lige sådan tømme hende for de ting, jeg havde liggende der, og så bliver hun afleveret til ham, der har købt hende i morgen. Så ja. Og så kommer vi hjem. Nej, så var jeg lige nede at handle, og jeg købte lige, vi skal have madpande, kære. Så jeg købte lige lidt, vi manglede fetaost, vi manglede agurk, vi manglede salat, og så købte jeg lige noget mælk og nogle morgenstykker til morgenmaden her næste uge. Og ja, Lasse har været i Næstved med fodbold, så han er hjemme her måske 25 minutter, tror jeg. Og jeg har stegt kød, vi skal have madpande, kære, hvis ikke jeg sagde det. Og nu vil jeg så til at snitte det grønne og gøre klar til ovnen til madpandekærne. Så det står klar til, når han kommer hjem. Ja, det var egentlig alt det, jeg har lavet i den her weekend. Jeg ville rigtig gerne have filmet mere i weekend, men jeg har simpelthen haft problem med kamera, når jeg har været ude. Men ja, jeg håber stadigvæk, at videoen er blevet god. Og jeg vil øve mig på at blive bedre til at filme, når jeg nu får lavet nogle ting. Men ja, det var faktisk alt for den her video. Så jeg håber, at I alle sammen har det mega monster godt. Og ja, det var det. Tak for den her gang. Vi ses i næste video. Hej! Hey.